In the beginning, I was like a little worried about what's happening and what's coming in the future. Je travaille avec la Chine, donc j'avais déjà une petite idée de ce qui se passait avant que ça arrive ici. Da det første pressemøde blev holdt, hvor statsministeren ligesom var ude og fortælle, at nu lukker vi landet ned, eller der kommer de første restriktioner i hvert fald, der gik det også op for mig sådan, okay, det er rimelig seriøst. I saw that Denmark is a really good country where the education system is doing great, as well as the lifestyle fit perfectly. So that's why I was like, yeah, Denmark is amazing. And also on a side note, it was also great that it's so easy for you to be independent here. Le Danemark est un petit pays, donc petit pays, petit problème, je pense. Et Copenhague, c'est la capitale, mais c'est une petite capitale. On a plus l'impression d'être dans une, on va dire, dans une grande ville de France. One thing I do quite like, which is a difference I find between Denmark and the Netherlands, is that Danes are a bit more relaxed, which I like a lot. It's not as stressed, you know. People take more time for things, for each other, so that I quite like. I think Copenhagen and Denmark are worth to visit. They have a lot of history and a lot of beautiful castles or museums. It has good healthcare system, and also the living-working balance is good. Første gang jeg fandt ud af det, jeg hørte om corona, var jeg i Spanien. Jeg kan huske, at især i Sydeuropa og Italien og Spanien, så begyndte man at høre om flere og flere tilfælde af corona. Så vi tog flyet tilbage fra Spanien til Danmark, og i lufthavnen, efter vi havde hørt alle de her ting, og jeg kom ud, og jeg kunne se, at der var alle mulige sådan, foranstaltninger med informationer, som de gav ud omkring corona, og man skulle spritte af over det hele, og der var skilte over det hele med, at corona, det var, altså, og jeg vidste ikke, hvad det var på det her tidspunkt overhovedet, men man kunne bare se, at det var noget, at det var en stor ting. Je travaille avec la Chine, donc j'avais déjà une petite idée de ce qui se passait en Chine avant que ça arrive ici, puisqu'on avait déjà des producteurs qui fermaient. Il y avait des endroits en fait où on ne pouvait pas faire venir de techniciens, puisqu'il y avait la quarantaine. Tout le monde avait un doute que ça allait s'éparpiller, mais ne pensait pas que ça allait arriver à ce niveau-là. På en side var det både spændende, men det var også skræmmende, fordi at vi vidste jo ikke, hvor alvorlig den her sygdom var. Den var spændende, fordi at det var jo næsten futuristisk, det vi oplevede. Det var det, vi havde set på film og læst i tegneserier og læst bøger om. Og vi tænkte jo, at det hørte til fiktionen, og nu var det jo pludselig virkelighed. Men jeg vil ikke sige, at vi var ikke angste eller noget, men det var en begivenhed, som ikke var forventet. Like most people, or many people, I did not take it that seriously. So I thought it was a bit overhyped, and then not so much was going to happen. And then I remember very well the first couple of days when all of a sudden Denmark went into lockdown very quickly. To me, very unexpectedly. I remember that. So I work at the university, right? And I remember that 2 days before the lockdown was announced, we had this whole plan at the university to keep more distance between students and things like that. And that seemed to be enough. And then 2 days later, the whole country was closed down.
der var en uvidsthed om, hvor mange der kunne blive smittet, og hvor alvorlig sygdommen, man kan sige, den her epidemi var. Så den her uvidsthed og den her bekymring, kan man sige, at det var noget generelt, som fulgte både mig og alle de mennesker omkring mig. Min familie og jeg, vi var på vej i sommerhus, og vi vidste jo ikke, hvilke restriktioner der ville komme. Ville det betyde, at vi måtte blive i København, eller ville det betyde, at vi slet ikke måtte gå ud af vores lejlighed? Så jeg husker tydeligt, at vi hørte der klokken 6, det pressemøde, der kom om den første lockdown, eller de første restriktioner. In the beginning, I was a little worried about what's happening and what's coming in the future. I was following all the rises of the epidemic in countries, and I was like really afraid of it. But after some times, I used to it. I followed the restrictions, and in Denmark, the restrictions are not so high. On ne peut pas comparer la France avec ici parce qu'on n'a pas eu de lockdown vraiment ici. Ils ont fermé les restaurants, les endroits publics où il y avait beaucoup de personnes, les endroits comme les piscines, les bowling, enfin les différents endroits où il y avait plus de monde, mais c'était pas énorme en fait ici. C'était beaucoup plus facile à vivre le lockdown, on va dire, au Danemark que la France. When it happened, I was actually very sick. I was sick like for 2 weeks at that point. The lockdown happened, I think it was March 13th. So I didn't have much energy to panic that much in general. But later on, once I went on the internet and I received all the texts from my friends, that's when I actually panicked. Alle butikker er lukkede, alle arrangementer er aflyst. Det eneste, der er åbent, det er apoteker. Man må højst ses med 5 personer på et hvert givet tidspunkt. The morning after the lockdown was announced, the first lockdown in Denmark, I went downstairs to go to work to pick up some things, and there was an enormous queue for the parking lot. The whole street was filled with cars, and I'd never seen anything like this. Nobody really knew what was going on, right? Yeah, your whole routine has been disrupted. Hvad der så skete efterfølgende var jo selvfølgelig, at vores arbejdspladser lukkede. Jeg underviser, og jeg måtte fra at undervise i et klasseværelse, hvor vi sidder nu, begynder at undervise online. Jeg er også musiker, og det vil sige, at de koncerter, jeg skulle have spillet, de blev aflyst eller flyttet frem til efteråret. Donc mon fils était chez moi. L'école fermait le lundi, mais ils ont dit, et ils avaient prévenu, ils avaient demandé à tous ceux qui pouvaient garder les enfants avant, de les garder. Puisque je travaillais de la maison, pour moi ce n'était pas un problème, j'ai dû garder mon fils pendant 3-4 semaines. Ça faisait comme des vacances pour lui. Clairement pas pour moi, mais ça faisait des vacances pour lui. Jeg troede ikke, det ville vare så lang tid, for vi fik kun at vide, at det skulle vare et par uger eller noget af den stil. Jeg troede, at det ville være hurtigt overstået. Så jeg tænkte lidt mere på det som sådan en, hvad skal man sige, en slags ferie eller noget i den stil. Hvor jeg tænkte, at det er fint nok, sådan, nu skal jeg ikke i skole eller på universitetet. Og undervisningen kommer til at foregå derhjemme og sådan noget, og det var egentlig fint nok. Det havde jeg ikke rigtig noget imod. Men så stille og roligt, så begynder det så at gå op for en, at det kommer rent faktisk til at vare i lang tid, det her. Tout a été, comme je disais, un enchaînement. Donc les supermarchés étaient ouverts, donc les gens pouvaient quand même sortir. På det tidspunkt, der var jeg var arbejdsløs, så jeg søgte efter job på det tidspunkt. Og udover det, så gik jeg på universitetet, og jeg var i gang med at skrive min sidste opgave. Man kan sige, fordelen var, at jeg egentlig sad derhjemme og skrev på min opgave, og skrev ansøgninger samtidig. Den var måske det bedste tidspunkt, den kunne komme, fordi for mit eget vedkommende, der gjorde det, at jeg kunne koncentrere mig om de ting, jeg skulle. Så man kan sige, det havde en fordel for mig, men jeg ved, at den ikke havde en fordel for mange andre mennesker. I had moments where I freaked out, and that was my social media consumption when everybody else was posting stories of doctors from Italy giving a speech how many deaths they had in the hospital, how they have to take people off the ventilators because they're too old and younger people need the ventilators and so on. That made me freak out
very bad, and it made me have a lot of anxiety regarding the entire topic. And at one point I think it's very important to stay informed, but on the other hand there's a huge difference between staying informed and over information for yourself. I unsubscribed from newsletters, I blocked a lot of people. I also set like a timer for myself on like how much news I can take in one day. Det var svært at søge job på det tidspunkt, fordi der var ikke nogen job, man kunne søge. Jeg var jo medlem af A-kassen, og selvom jeg blev ved med at skrive ansøgninger, så var der ikke nogen virksomheder, der ville ansætte nogen på det tidspunkt. Fordi der var simpelthen ansættelsesstop, både i private virksomheder og på sprogskoler og alt. Kan man sige, hele arbejdsmarkedet var der nærmest en stop. The impact of that was to a certain degree positive, because I got to spend more time by myself and just relax, because I had a very hectic few years where, I mean, doing your bachelor's can get super, super hectic. One advantage was like I had more work than usual. I worked more hours because a lot of girls was forced to stay at home, so someone had to work. So I had more work, more money. So also in this time we moved to a bigger place, so I didn't feel like this lockdown pandemic was really happening to my life, like something bad. I really don't like people who say that there were advantages to the lockdown. I don't see any, to be honest. I see only disadvantages. I really like my apartment, but being stuck inside all day to work from home, at some point you go crazy. No, I think it's been, of course, you know, you try to make the best of the situation, but I find it difficult to be optimistic about it or to see many positive things. I know some people say things, well, you know, I actually quite enjoy working from home or things like that. For me, it's not like that at all. I hate every single moment of it. Jamen, der var faktisk ikke nogen fordele. Jeg vil sige, der kun var ulemper. Altså, der var den ulempe, at vi alle sammen var hjemme. Det vil sige, børn og voksne. Børnene skulle gå i skole hjemmefra, og de voksne, de arbejdede hjemmefra. Det vil sige, at vi var alle sammen online. Det er temmelig hårdt at være online, når man er vant til ikke at være online. Og det er også temmelig hårdt at skulle være hjemme så meget. Vi har ellers en stor lejlighed, men vi var jo 4-5 mennesker hjemme en stor del af tiden. De koncerter, jeg skulle have spillet, de blev aflyst, så det var bestemt heller ikke en fordel. Jeg vil sige, at jeg har været heldig, fordi allerede i oktober, der fik jeg faktisk et job hos Clavis. Og da vi så kom til oktober måned, så havde vi jo et par måneder, hvor vi kørte med undervisning, og der var det online, udelukkende online. Det var en udfordring, fordi det var noget nyt, man skulle lære lige pludselig. Vi skulle til at lære et nyt system, så jeg kan huske, at det var en udfordring for lærer os, for vi skulle finde ud af, jamen, hvordan giver vi en lige så god undervisning online, som vi gør i det fysiske lokale. So I had to find a way of how to connect with people without actually being physically in touch with them. I mean, then again, social media helped with that quite a bit. Also having a lot of video chats and so on to actually reconnect with people was amazing. I reconnected with my sister because she lives in Germany. So it was also nice to have someone fake hang out with you. Je trouve que ça a renforcé certaines caractéristiques chez les gens. En fait. Par exemple, pour moi, je sais que j'aime bien en fait être seule. J'ai jamais été une grande fan de foule, donc ça m'arrange. Men det skal også siges, at den danske lockdown har jo ikke været så alvorlig som mange andre steder. Vi kunne godt gå ud af vores lejlighed, vi kunne også møde andre mennesker, men det var jo så i meget små grupper, og de eneste mennesker, jeg rent faktisk så i den periode, det var min familie og mit orkester, som jeg spiller med. Så jo, det har så været en fordel. Vi brugte den periode på at komponere en hel masse nye numre, fordi vi kunne ikke lave andet end at mødes i et øvelokale. Så de her restriktioner kan man jo sige på en eller anden måde, at det
det har givet en lille pause til at tænke over, jamen hvordan er det egentlig, at jeg er sammen med mennesker på? Hvordan kan jeg sætte farten ned? Fordi vi har jo en tendens til, at vi arbejder, går på arbejde og har så travlt i vores hverdag. Så vi har det selvfølgelig ikke lige så slemt her i Danmark som nogle forskellige andre lande, men det er stadigvæk sådan en stor forandring fra den hverdag, man ligesom er vant til. Man kan godt mærke, at folk er frustrerede generelt over, at det har stået på i så lang tid. Som folkefærd, der regnede vi med, at lige så snart at vaccinen den kom, så vil problemerne ligesom være løst. Så kunne vi stille og roligt begynde at vaccinere folk, og så vil smittetallet falde, og sygdommen stille og roligt gå væk, og vi vil vende tilbage til et normalt samfund. Og det vi ser nu, det er bare, at sådan forholder det sig ikke helt. Både fordi, at det tager lang tid at få vaccineret folk. Lige pludselig kommer alle mulige mutationer og sådan nogle ting, som ikke er dækket af vaccinen. Så det vil sige, at udsigterne til, at vi ligesom vender tilbage til et normalt samfund, er endnu længere, end vi havde regnet med. Les Danois n'ont pas l'habitude de se plaindre. Ils vont parler de la pluie et du beau temps pendant 3 heures, à un tel point que je pense qu'ils ont utilisé tout le vocabulaire possible pour parler du temps en 3 heures. Ils vont parler de ça pendant 3 heures, mais ils ne se plaignent pas beaucoup. Et donc du coup, maintenant, c'est vrai que quand j'entends les Danois se plaindre, ça me fait un peu rire, puisqu'il n'y a pas de lockdown vraiment ici. Les gens sont libres. C'est un pays qui est vraiment pas limité. Ici, les gens peuvent courir des kilomètres et des kilomètres, ils peuvent faire des marathons, ils peuvent faire des demi-marathons, ils peuvent faire ce qu'ils veulent, ils peuvent faire du vélo, des centaines de kilomètres en vélo. Par contre, quand je leur explique que le confinement en France était limité à 1 kilomètre, tout de suite c'est « je pourrais jamais ». Bah si, tu peux, t'as pas le choix, tu peux. Vi følger meget regler, så vi er meget, kan man sige, strategisk om i forhold til, hvordan man løser et problem. Først og fremmest kan man jo sige, at i Danmark er vi jo knap 6 millioner. Det er en af de forskelle, så det er lettere at nå ind til en befolkningsgruppe. Danskere har været meget, selvfølgelig har der været nogle uenigheder om, hvordan situationen kunne være taklet. Langt de fleste danskere har jo accepteret de restriktioner, der har været under lockdownen. Men der har selvfølgelig også været en gruppe af mennesker, som har syntes, at de restriktioner, som vi har været under, har været en unødig indgriben i privatlivets fred. Har der været en lille gruppe af meget højlydte mænd, der kaldte sig Men in Black, som har demonstreret i København. Altså, de har jo været en lille, meget højtråbende gruppe, og ikke et udtryk for den danske befolknings... De har slet ikke samme størrelse som de gule veste i Frankrig for eksempel, eller Proud Boys og højre radikale i USA. L'année en elle-même, elle est choquante, on va dire, si on peut dire ça, choquant, mais il y a eu des traits qui ont été accentués pendant le corona, mais il y a beaucoup de violence en fait, aussi. Je trouve qu'il y a énormément de violence, les gens sont frustrés, Je pense que c'est la violence qui m'a choquée, peut-être cette année, on va dire, c'était la violence que les gens ont, et je parle pas qu'en France ou au Danemark, je parle aussi aux États-Unis. Quand on pense les attentats, les Ouïghours, les Black Lives Matter, Trump, Biden, enfin... quand est-ce qu'on s'arrête, quoi, des mauvaises nouvelles? C'est catastrophique, les gens ils deviennent fous.
The economic consequences haven't even started yet. I think people don't realize this, that there has been so much government support, right, to sort of prop up the economy. It has been reasonably successful, but that cannot last forever. At some point, that's going to be pulled back. We're going to see some pretty massive shifts in the economy. The real economic pain is still to come. It's like a hangover, right? Right now we're drunk, but we're going to get the hangover after it's over. We're going to feel the pain for a while. That's my forecast. Hvordan vores verden kommer til at se ud i fremtiden. Og hvilken ansvar vi har som mennesker. Hvad er det, vi skal være opmærksom på i fremtiden? Fordi det er helt klart, at vi kan ikke leve på samme måde, som vi gør nu. Hvad er det her corona og hele den her epidemi har gjort ved vores samfund? Hvordan hospitalet løser situationer, lignende situationer i fremtiden? Hvor meget sundhedssystemet egentlig har brug for, at vi simpelthen for eksempel skal have puttet mange flere penge i vores sundhedssystem. Der er jo nok ikke nogen, der har bevidst sluppet covid-19 løs, men den har haft vide konsekvenser, at det bare viser, hvor skrøbelige vi er. Men jeg vil så også sige, at når vi som samfund vil, så er vi i stand til at reagere hurtigt, begrænse de ulykker, det ellers kunne afstedkomme. Det er okay også ikke at opnå helt vildt mange ting under lockdown eller sådan under corona, fordi at jeg havde meget, ligesom mange andre, sådan en idé om, at nu kan jeg ligesom ikke arbejde, og jeg kan ikke rigtig studere, eller selvfølgelig lidt, men jeg kan ikke studere på samme måde som før, så nu har jeg en hel masse ekstra tid, som jeg så skal bruge på alle mulige projekter. Jeg skal i form, og jeg skal lave alle mulige hobbyer, og jeg vil gerne øve, så jeg kan lære nye sprog og alle mulige forskellige ting. I really enjoyed the slow aspect of how things are turning on, and I think it's also very good for the planet in general and for many companies to figure out how they can work after Corona, like once the situation calms down, how we can innovate and incorporate everything we learned during these Corona years and to become more efficient in the future. J'ai appris à prendre plus de temps pour moi, à écouter les autres aussi, plus à écouter les autres. Et puis j'ai passé plus de temps aussi avec mon fils. J'allais pas le voir à ses entraînements de foot, donc maintenant je vais le voir à son entraînement de foot, je vais voir ses matchs de foot. Le seul point qui a été un petit peu difficile, je pense, pour lui, c'était son anniversaire. Parce que c'était pendant la première vague où tout était fermé. Mon anniversaire, c'était pendant la deuxième vague. Pas de problème. Pas eu de problème pour ça. Je pense que tout le monde a eu un anniversaire assez compliqué cette année. Plus ou moins. Vi har fået kursisterne tilbage på skolen, og vi starter nu med koncerter fra september. Det er jo så uden restriktioner, så det bliver spændende at se, hvor mange mennesker, der vender tilbage til koncerterne. Il y a quand même des gens qui ont créé des liens avec des gens qui ne pensaient pas, peut-être. Par exemple, je suis un peu plus proche de certains de mes voisins, en fait. Et encore, c'est différent. Ici, comme je disais, le confinement n'était pas énorme. Mais je sais qu'en France, j'ai des amis qui ont été encore plus proches de leurs voisins, en fait. De leurs voisins plus vieux, de leurs voisins plus jeunes. J'espère que ça va rester, en fait.